Søren Kjær Lammesgaard. Og Søren han har valgt at servere pocheret bækørred i svampe med en skal af forår og en hummerskalotte, og så med en rosenblod sky. Og ind imellem, hvor er så uheldig at gå Rasmus over. Men Rasmus han er nærmere at stå, så det er ikke noget problem.
tak til deltagerne og også til deres medhjælpere for en forrygende god frokost. Vi har spist så sjældent 30 retter om søndagen, men vi har kommet igennem i dag, og vi har været rimelig godt tilfredse, vil jeg sige. Niveauet er rimelig højt, og jeg kan lige fortælle, at udvælgelsen af de 10 finalister, der finder sted her, eller finalen her i dag, udvælgelsen finder sted på den måde, at man sender sine opskrifter ind, så klikker dommerpanelet på opskrifter. Det har vi så en uge til, hvor vi gennemgår opskrifterne. Nogle af tingene på, vi simpelthen også så er det Rasmus Kjær fra Krogs Fiskerbank. Jeg vil sige tak for invitationen til at være med her ved denne spændende finale. Den årets kok på en 3. plads. Det bliver Jasper A. Kure på restaurationen. Nu bliver det endnu mere spændende. Og anden præmien i årets kok 2002, den går til Rasmus Aabæk fra MS Amerika i toppen. Første præmien på 25.000 kroner. 25.000 velfortjente kroner.